jeg sige, at jeg har lavet en ny kanal. Den hedder Zenfire Fanfire. Det var fordi, det passer godt til Zenfire, og man skulle have et efternavn. Jeg ved ikke hvorfor. Det er sådan noget YouTube-shit. Ja. Ja. Jeg vil gerne have, at I prøver at gå ind og tjekke den. Ja. Så derfor har jeg lavet den her video. Min allerførste video på kanalen. Det er flot. Og så skal vi også lave alle mulige gameplays og vlogs og challenges og sådan noget. Måske ikke sådan nogle syge hoved-challenges, hvor man smadrer en dør i hovedet eller sådan noget. Det er sådan lidt mærkeligt. Shit. Shit. Ja. Men jeg vil da gerne lave alt muligt på en betingelse. Subscribe og like.